altså palmekål, det er min favorit, fordi det giver jo mening, den hedder det. Altså de her lækre store blade, som man høster fra neden, og så jo mere man høster, jo mere står det tilbage som en lille Bahamas-plante. Ja. Spændende grøntsager. Men den skræmmer faktisk mange, fordi den ser mærkelig ud, men det er faktisk ikke så svært. Stabel dem og snit dem meget fint med en rigtig skarp kniv. Vend dem med din dressing og nogle nødder, fint hakket skalotteløg eller salatløg eller rødløg. Inspiration til aftensmaden. Og så har vi det her superfad med varer. Gulerod, spidskål, fennikel og løg. Lidt knust hvidløg. Og det starter vi med høj varme på wokken, og så smider vi ellers bare vores grøntsager ned. Engagerede kokke. Aftensmad med jordforbindelse. Meget snart til dig på DK4.